Concept 2 skiergometer er en ski-langrensmaskine fra Concept 2, der ligesom Concept 2 romaskinen træner styrke og udholdenhed ved at involvere hele kroppen i en rytmisk og effektiv bevægelse. Allerførst er det vigtigt at bruge håndtag korrekt ved at stikke hånden igennem nedefra og op for at gribe fat i håndtaget og lade hånden hvile i remmen. Remmen kan hurtigt indstilles, hvis det er nødvendigt. Stå med hænderne over hovedet og let bøjet arme. Start med at bruge krop og ben og gør bevægelsen færdig ved at bruge arme og føre hænder forbi kroppen. Træn nu hele skibevægelsen. Du kan med succes variere din benstilling. Har du skader i benene, kan du med fordel sidde enten på en bold eller en stol og træne overkroppen. På maskinen kan du indstille modstanden med vinddæmperen fra 1 til 10. 1 for godt skifører eller ned ad bakke, 10 for dårlig skifører eller op ad bakke. Der kan selvfølgelig trænes udholdenhed over lange distancer eller styrke med korte sprint.